Mit navn er Mark Mejland. Jeg kommer fra virksomheden Personlig Workflow, hvor jeg hjælper folk med at gentænke måden, de arbejder på, så de får en lettere hverdag. Siden 2008 har jeg hjulpet mange forskellige virksomheder og offentlige organisationer. Har du mange bolde i luften? Laver du konstant brandslukning? Og er du frustreret over alle de opgaver, du ikke når? Føler du dig overvældet, fordi du hele tiden bliver forstyrret, og fordi du ikke har tid til at fordybe dig? Så er det omstændighederne, der styrer dig. Personlig Workflow er en metode, som baserer sig på 3 vigtige indsatsområder. Måden du tænker på, det vil sige dine mentale modeller. Måden du handler på, det vil sige dine arbejdsrutiner. Hjælpeværktøjer, f.eks. sådan noget som din e-mail, din kalender eller din opgaveliste. Du vil få hjælp til at fokusere på de opgaver, som er vigtige her og nu. Og du vil lære at prioritere dine opgaver. Ganske enkelt, så vil du nå mere og arbejde mindre. Og så kan du gå på weekend med god samvittighed.